Du siger til mig, det er besværligt. Jeg kender ikke det besværligt. Vi havde en aftale. Skat, gå lige ind igen. Der står en mand i min stue. Han har en skovsnegl på overlæben. Hvad laver han her? Asger, din kvinde har et granatshot. Min kvinde er fandme okay. Skat, jeg har snakket med Hussein om, du tager afsted. Jeg skal ikke til staden igen. Jeg er færdig med det. Jeg skal stoppe med at ryge sådan. Jeg ved, først holde lige med staden for at vise Hussein, hvordan det fungerer. Du har ikke godt. Jeg har det, der kan tage smerten væk. Du er måske bange. I Persien siger man, at opium er godt til alting. Det ser man sådan ud, som om at perkerne har fundet sympati for pusherfruen. Ja? Hej, Steso. Har du bare ventet på, at Asger skal tatovere din hærdede mellemøstlige krop? Tatovering er en søn. Kroppen er et helligt tempel. Jeg skal nok få de der bloddyr der. Og hvad er der galt med dem? Jeg ved fandme ikke, hvad der er galt med dem. De opfører sig mærkeligt, siden jeg lukker dem ud. De er junkiehunde. Ved de er fandme ikke junkiehunde. De er ligesom deres ejer. Ved jeg er fandme ikke junkie. Det er ikke godt, når et menneske ikke kender sig selv. Jeg må gå nu.